Det er fint. Ja, det var godt, jeg ikke faldt i vandet. Hej, Sissel. Hvor er det dejligt at se dig. Ja, det er godt at se dig også. Hej, velkommen til aftenshowet. Ja, tak. Og glædelig jul. Ja, glædelig jul. Se, vi har en lille fejet gang herovre, hvor vi kan gå uden at skvatte. Ja, ej, hvor er det flot at høre brætspil spille. Ja, det var lidt sømand, der sad dernede og spillede sange. Men du skal jo synge for os lidt senere. Ja, det skal jeg. Hvad er det for... Du er 2 numre, ikke også? Ja, jeg skal synge Velkommen hjem. Ja. Og det passer fint til jul, for der er der mange, som kommer hjem. Yeah. Og der er man altid velkommen. Og så skal jeg synge O helga natt. Det er jo den store julesangen. Og du synger den på norsk? Nej, jeg synger den på svensk. Du tager den på svensk. Det er godt. Sissel, hvad betyder julen for dig? Jamen, jeg synes, jul er en helt fantastisk tid, fordi der får man jo chancen til at virkelig være sammen med familie og venner. Man kan liksom virkelig ta pulsen helt ned. Jeg har det ofte ret travelt før jul, så det med jul og virkelig kunne nyte tiden, man har sammen, det synes jeg er helt fantastisk. Har du nogle traditioner, som du laver sammen med dine børn? Noget, I skal lave, når det er jul? Altså, jeg forsøger altid, at vi skal have lidt juleværksted. Så uansett om jeg har været på turné eller hvad jeg har, så har vi altid fået til nogle timer med juleværksted. Er du kreativ? Kan du lave ting med hænderne? Ja, jeg tror, mine børn er lidt mere kreative. Jeg er ret god til at hænge tingene op. Det var godt. Sig mig, er der stor forskel på julen i Norge og så julen i Danmark? Nej, egentlig ikke. Det synes jeg ikke, det er. Det som jeg synes var den største forskellen, når jeg flyttede hit, men nu er det 21 år siden, det var, at det var lidt flere nisser her. Der er flere nisser her? Ja, det var lidt flere nisser. Ja. Synes du, det er for meget, eller er det i orden? Eller? Nej, nu har jeg vant mig til det, så nu går det helt fint. Og så er det selvfølgelig maten. Maten er jo også lidt anderledes. Ja, for hvad spiser man, eller hvad spiser du? Ja, jeg spiser jo pinnekjøtt. Ja, det gør du? Ja, nu har jeg hørt, at du smagte det faktisk. I går aftes, der havde vi inde i aftenshowet, hvis der var nogen af jer, der så det, der var en inde med pinnekjøtt. Pinnekjøtt, ja. Ja, det smagte faktisk rigtig godt. Men synes det er? Har du taget det med til Danmark, og så laver du pinnekjøtt til familien? Ja, jeg ved ikke, om det er lovligt der, men jeg må have pinnekjøtt på juleaften. Er det rigtigt? Ja, det må jeg have. Ja, jamen det må du bare have. I hvert fald i jul, da. Altså, jeg synes, det er vigtigt. Hvad ønsker du dig egentlig i julegave? Det kan være, der sidder nogen, der kigger med. Skal vi se. Det var jeg ønsker mig. Jeg ønsker mig faktisk... Skal vi se. Nej, det var vanskeligt. Er det vanskeligt? Måske, jeg ved, nu som jeg altid ønsker mig hvert år, det er faktisk julebakst. Hvad er det? Altså julekager. Nå, julebakst. Ja, julebakst. Julekager, fordi det får jeg ikke tid tilbage, som jeg selv. Okay. Og lave selv. Jamen, så det synes jeg, fordi det kan jeg nu, jeg kan dele med alle. Ja, hvor var det godt. Og det synes jeg er så godt. Det var et dejligt juleønske. Glædelig jul, Sissel. Og du skal op og synge senere. Du må gerne gå hen og gøre dig klar. Ja, og så kan I alle sammen glæde jer til at høre Sissel senere. Og nu, det kan godt være lidt koldt her. Men Nikolaj, han har fundet et sted, hvor man helt sikkert kan holde varmen.